Så folkens, og velkommen til Marles Vlog. I dag, der vil jeg snakke om, hvad jeg kommer til at lave på min kanal, og hvad I skal gøre, for at jeg videre og lave videoer. Sådan er det bare. Ja, jeg kommer til at lave blandt andet random vlogs, Ask, Me, eller jeg kan godt finde på et eller andet navn. Så kan I også komme med nogle ting, som jeg skal lave. Som I synes, jeg skal lave. Det kan være awesome, det går. Unboxing selvfølgelig. Og her er den første unboxing. Og så åbner man lige for det sure. Så prikker man bare sugerør ned. Farvel, og vi ses i næste video.